Hvis jeg skal slå op til italiensk opslag, og jeg strikker rundt, så synes jeg det nemmeste er at gøre det med restgarn. Og det vil sige, at jeg nu her har slået op halvdelen af mit maskeantal. Jeg skal bruge 48 til min strømpe. Jeg har slået 24 op, halvdelen af de 48, med noget restgarn. Og det hænger bare løst her. Så skal jeg strikke min første omgang. Jeg vender den lige. Det er egentlig lige meget, om man vender den eller man beretning, men man strikker den i her. Fordi restgarnet, det fjerner vi til sidst. Så nu har jeg mit almindelige strikkegarn. Og så gør jeg det, fordi jeg skal jo egentlig have halvdelen, eller jeg skal have dobbelt så mange masker, som dem jeg slog op. Så det jeg gør her på første pind, det er, at jeg strikker en ret, laver en slå om, strikker en ret, laver en slå om, strikker en ret, laver en slå om. Det gør jeg hele vejen hen. På den måde får jeg fordoblet mit maskeantal. Fra 24 til 48. Nu har jeg strikket 8, altså det der svarer til 16. Så tager jeg den næste strømpepind. Pas på, at den jeg har siddende her som den sidste var jo en slå om, for den ikke lige falder af. Strikker en ret og slår om, og det gør jeg så med de næste 8. Sådan. Og så kan jeg strikke de sidste på den sidste pind. Jeg skal huske til sidst at lave en slå om, for at jeg får mit 48 masker. Nu skal jeg så begynde at strikke rundt. Så jeg samler min strømpepinde. Og så skal jeg strikke den første omgang med de nye masker. Og der gør jeg det, at jeg holder lige på det, for at være sikker på, at den sidste her ikke falder af. Den her, der er slået om på den sidste. Så jeg strikker en ret. Og så den, jeg havde lavet slå om, den tager jeg løs af. Og jeg tager tråden ned foran. Så jeg strikker en ret, tager den løse af med tråden foran. Det gentager jeg hele omgangen. Og så den sidste, det var den, der var lavet slå om, så den skal man lige være sikker på, at man også får med. Det var den første omgang, vi strikkede, og vi skal strikke 4 omgange i alt, inden vi ligesom er færdige med vores opslag. Nu gør jeg så det, at nu skal jeg tage min retmaske løs af, og der lader jeg tråden køre om bag ved arbejdet. Og så strikker jeg så den næste som en vrang. Så min ret er taget løs af med tråden bagved, og så strikker jeg min vrang. Og jeg skifter pind. Og det gør jeg så hele omgangen rundt. Så fik jeg strikket, hvor jeg tog ret løs af og strikkede en vrang. Nu gentager jeg den omgang, jeg strikkede før den her. Det vil sige, at jeg strikker min ret, og så tager jeg min vrang løs af. Og når jeg tager vrangen løs af, er tråden foran. Så jeg strikker min ret og tager min vrang løs af. Så mangler jeg den sidste omgang.
Og det var der, hvor jeg tager retmasken løs af og strikker min vrang. Og når jeg tager retmasken løs af, så er tråden bag ved arbejdet. Så kom jeg rundt med mine 4 omgange. Og så kan jeg så begynde at strikke, som maskerne viser. Ret over ret og vrang over vrang. Og nu kan jeg så gøre det, at jeg simpelthen kan pille mit restgarn op. Så jeg hiver simpelthen trådene op. Og på den måde har jeg min italienske opslag på en meget nem måde, synes jeg. Og der kan I så se mit italienske opslag. Jeg vil lige sige, at det er jo lige meget, nu har jeg strikket på strømpepind, man kan også sagtens gøre det her, når man skal strikke rundt på en stor rundpind. Det er simpelthen det samme, man gør. Så jeg synes bare, at metoden er nem, når man skal arbejde med det. Hvis man gerne vil strikke 2 ret, 2 vrang i sin italienske opslag, så gør man det. Man strikker fuldstændig magen til med 1 ret i en vrang. Når man så skal begynde at strikke maskerne, som de ser ud, så gør man det, at man strikker den første ret. Så vil jeg jo ikke strikke min vrang nu, men jeg vil hen og have den her ret. Og så kan man gøre det, at man lige kan lægge sin vrang ned, tage den af, flytte den rundt, sætte den tilbage igen, tage sin retmaske hen og strikke ret. Og så kan man strikke de 2 vrang. Strik den første ret. Hvis ikke man har lyst til at flytte rundt på dem, så kan man faktisk også gøre noget andet. Men det er egentlig nemt nok at flytte sådan rundt her, synes jeg. Men hvis man hellere vil sikre sig, at de sidder på pinden, kan man gøre det, man strikker den her ret. Så går man ind over vrangmasken og går ind og strikker retmasken. Og så bagefter strikker man vrangmasken. Og så slipper man dem begge to. Man går ind over vrangmasken, strikker retmasken, og bagefter strikker man vrangmasken. Så fik jeg lavet om på min rib, så den nu hedder 2 ret, 2 vrang, men med italiensk opslag.